Hej, jeg hedder Ken. Jeg kommer fra virksomheden Lunarway, og jeg er nomineret som årets våghals. Lunarway er en neobank, det vil sige en fuld mobil bankingløsning, uden filialer, uden den klassiske bankrådgiver og også uden netbank. Det hele det styres ned igennem applikationerne. Vi har klassiske bankfunktioner som overførsel, betalende regninger og posteringer. Og derudover så har vi nogle nye features som Pay My Bills og Safe to Spend, hvor vi blandt andet hjælper dig med at betale dine regninger og forecast din økonomi fremadrettet. Du kan også bestille nye kreditkort og nye konti direkte ned igennem applikationen. Dybest set så tror vi på, at banksektoren den står og trænger til et stort overhaul. Der er ikke sket det store igennem de sidste 20 år, og det vil vi gerne lave om på. Blandt andet så serviceniveauet, som man kender det fra den klassiske bankrådgiver med den lidt løftede pegefinger, det vil vi gerne ændre på, og så tilbyde en art private banking service, men for alle. Så dybest set tror vi, det handler om, at bankerne de skal udfordre, så man skal se tingene på en ny måde i den digitale tidsalder, vi lever i. Og som vi siger, så handler det om changing the way we bank. Livet som iværksætter, det går op og det går ned, og jeg har selv været begge dele igennem. Og når det er dårlige tider, så finder man virkelig ud af, hvor udfordrende det kan være ved bankerne. Og komme ind der i en bankfilial, hvor man nærmest kan dufte, det er på niveau med tandlægen, ikke at komme ind i en bankfilial og sidde skoleret foran en bankrådgiver, som ikke helt forstår, hvorfor gik det ikke, som man havde forecastet, hvorfor nåede man ikke målene, hvorfor er det nu, man skulle låne penge til lige at klare den en måned eller to måneder mere. Til forskellen fra, når det bliver bedre tider, og bankrådgiverne begynder at lugte, at nu er der lidt forretning på vej. Det store skifte der imellem de dårlige og de gode tider, det er virkelig noget af det, der tændte ilden til, at nu vil vi gøre en forskel inden for banking. Det kan ikke passe, at man som iværksætter, der gerne vil ud og erobre verden, har så stor en modstand fra bankerne. Så det var noget af det, der virkelig tændte til, at nu skal vi gøre en forskel. Så jeg tror, som det gode råd fra min egen erfaring inden for iværksætteri, vil sige, at det handler om bare at kaste ud i det. Test produktet lynhurtigt, gå til markedet lynhurtigt, og så fjern begrænsningerne, fordi alt er vitterligt muligt. Men det handler om at komme hurtigt afsted, og så finde nogle dygtige mennesker at spare med, og få bygget et kompetent team, og så er alle muligheder åbne. Så stem på mig og på Lunarway, hvis du mener, at det er tid til, at bankerne bliver udfordret. Som Bill Gates sagde i 1994, banking is necessary, banks are not.